Jeg må lige spotte ham. Ja, jeg ser ham løbe. Han løber på siden, ikke? Kom nu. Et hit mere, tror jeg. Ja, død. Fuck ja, jeg skal ned og loot ham der, han havde en sniper suppressor. Der kommer en mere. Ja. Ude for zonen. Ja. Jeg er nødt til at løbe ind med info på. Har han tænkt sig at slå det ned hele tiden? Han dør. Ja, han ender jo med at dø af at stå der. Han laver han. Nej, det kan man ikke. Øj, den er ned!